Hej, her i Israel der er det blevet sommer og sol, og jeg har dermed fået lidt mere farve i ansigtet og kan klare nogle lidt skarpere farver i min makeup. I dag der vil jeg vise jer en makeup, jeg lagde sidste uge, da jeg skulle ud, som er en pink læbe og en relativt kraftig pink rouge og en let øjenskygge. Så der vil jeg tage Chanel's Paul Lumière i nummer 30. Jeg burde egentlig snart købe ind i 40. Men de er ret svære at få fat i nu, de her polymer, da de udgår. De siger, at den nye, den der kommer i stedet for den her, skulle komme til september til efteråret. Men jeg har ikke kun fået at vide, fordi ingen har vidst det. Hvilke egenskaber den har. Men den skulle minde meget om den her, men bedre. Husk altid at køre det ned. Så tager jeg min MAC Studio Finish Concealer i en 30. NC30, som er sådan lidt gullig. Concealer om munden og næsen, og heroppe hvor der ellers er brug for det. Og det skal lige siges, at den her Stipple Brush er fra Nilens Jord, og det er nummer 375, og den er rigtig, rigtig, rigtig god. Desværre så falder nogle af penselhårene stadig af. Herefter så lægger jeg en, se om jeg kan finde min eyelid primer, skulle jeg. Der er fra Elf. Jeg kan ikke engang huske, om det er den fra Studio-linjen, eller om den, eller den billige. Den er i hvert fald god. Den ligger over hele øjenlåget, og jeg går ikke her. Kun her, og så lige i herinde. Så tager jeg MAC Bare Study Pink Pot, som er sådan perlemors farve med en lille smule glimmer i. Næsten ikke noget. Mere reflekser. Går jeg helt op til brynvinget. Jeg synes ikke, eller i hvert fald jeg kan ikke bruge Pink Pot bare som min eyelid primer. Det mine øjenlåg simpelthen bliver for fedtet i løbet af aften, og jeg er nødt til at bruge en almindelig øjenlågsprimer under dem. Men hvis du ikke har tendens til at få fedtet øjenlåg, så kan du sagtens bruge en Pink Pot bare som en primer. Fra Elf, så tager jeg deres Candlelight. Så tager jeg den lyseste af dem med en Elf Professional Eyeshadow Brush. Det er sådan her. Den er rigtig, rigtig, rigtig blød og super god. Så tager jeg en MAC palette, som jeg selv har lavet. Så tager jeg Satin Talk med en Wow pensel i nummer 187. Og så lægger jeg på den yderste. Og så kører jeg over med en blender brush fra Top Beauty i nummer 032. Og så tager jeg en MAC, der hedder Copperplate, som er en helt mat farve. Og ligger her. Og igen kører jeg den over.
tilbage til min elf. For at få lidt mere farve. Perlemors farve. Og jeg trykker øjenskyggen ind, jeg kører ikke henover. På den måde får jeg mest ud af min øjenskygge, og jeg får heller ikke alt muligt med øjenskygge under. Med min paint pot er jeg færdig igen. Tager min fingeren. Og kører det ind i øjenkrogen. Og under øjet tager jeg Paint Pot fra MAC i Constructivist, som er en ikke helt brunlig farve. Brun, rødlig, aubergine, lidt af aubergine farve. Med en lille smule reflektig også. Og det er med en Chanel pensel i nummer 14. Og det behøves ikke at se pænt ud, når jeg ligger sådan en paint pot base, det siger alligevel skal have noget over igen. Og med mærke igen, så er jeg Satin Talk. Og alt det, der ikke er helt lige, kan jeg tage af til sidst med en concealer. Chanel nummer 14. Tag op igen. Med den samme pensel tager jeg den lidt mørkere, som er en mere gylden farve, og ligger heroppe under øjenbrynen som highlighter. På kinderne bruger jeg MAC Crayon Blush, som er So Sweetie So Easy, som udenbart er super pink i æsken. Men når man får smurt den ud, så er det faktisk meget, meget lys. Jeg ved ikke, om de har ændret formularen eller formulaen i de her cream blush, for den her er meget, den virker meget tyndere og mindre pigmenteret end andre cream blush. For eksempel, hvad hedder den, Lily Scent. Med en Chanel første i nummer 7 ligger jeg min Clarins Instant Sunlight, og jeg kan ikke engang se, hvad nummer det er. Der er nok kun en, som har 2x15 i. Else igen har jeg deres studio kinderød, som hedder Pink Passion, og deres Else Blush Brush, det ser sådan her. Den lægger jeg lige så lidt
super pigmenteret. Og jeg gav, jeg tror det var 30 kroner for den her. Men når den kommer på kinderne, virker den alligevel ikke så skarp. Skulle jeg nok have lagt en highlighter inden, men jeg kom i tanke om, at det havde jeg også på i fredags. Og det er fra Elf Shimmering Facial Wet i Lilacs. Og jeg synes overhovedet ikke, der er noget lilla over den her. Det kan være en god idé, inden man køber makeup online, f.eks. at tjekke YouTube eller google de produkter, du kigger på. Da billederne ikke altid er det samme som i virkeligheden, faktisk største del af tilfældet, snyder billederne på grund af lys for eksempel og billedkvalitet. Navne som den her, der hedder Lilac, er også vanvittigt. Og den ligger heroppe. Endnu en gang så løber mit memory card ud, men jeg puttede Elf Facial Wet i Lilac på, som absolut ikke er Lilac. Og jeg ved ikke, om jeg fik noget at vise jer, hvordan den ser ud. Den ser i hvert fald sådan her ud. Og så fik jeg taget læbestift på, også fra Elf, i den, der hedder Gypsy, som er en pink. Rigtig, rigtig god. Den glider meget nemt på, men den er ikke specielt fugtiggivende. Enormt pigmenteret. Holder også i relativt lang tid. Synes man, at ens læber bliver for matte, kan man tage en lipgloss over, og der har jeg den her fra Estée Lauder, fra Michael Kors kollektion, der hedder Very Hollywood, og den er i en pink farve, som der ikke lige står, hvad hedder nogen steder. Og den har jeg duppet over, og så kører læberne sammen bagefter. På heroppe vippekanten ligger jeg en eyeliner, det er den samme som jeg plejer fra Maybelline. På øjenbrynene bruger jeg igen min matte palette. Den der som hed Lange Kopper. Og penslen jeg bruger er fra Top Beauty, og det er sådan en angle brush, og den er i nummer 815. Jeg ved ikke, hvor man kan få Top Beauty ellers, men her i Sverige kan man i hvert fald få det mange steder. Mascara, ikke vandfast, fra Rimmel, Sexy Curves. Jeg har fjernet mascaraen under øjet og rettet øjenskyggen til op med en ganske almindelig glatpind. For at få makeupen til at holde længere, så kan man bruge Elf Makeup Mist and Set, som ser sådan her ud. Jeg tror, at den koster 25 eller 30 kroner. Vinde dit hoved og sprøjt to gange. To gange er rigeligt. Så var det det. Jeg håber, I kunne lide det. Og min næste video, den bliver om sætbruner. Det er ikke noget, man har specielt brug for hernede i maj måned. Det er måske allerede i januar, man skal bruge det hernede. Men i Danmark i hvert fald maj måned, hvor man får benene ud, og der kan være en god idé at starte med en selvbruner, så man ikke skræmmer folk væk.